I dag skal vi være 24 timer i et legeland. Vi har Sjælis, vi har Natasha med, selvfølgelig Smash bag kameraet, og I kan lige få lov til at se legelandet lige her. Legelandet, vi har fået lov til at være i 24 timer, hedder Fun Place. Det ligger i Ballerup, og det består af 8.000 kvadratmeter fyldt med sjov og leg. Der er sindssygt mange rutsjebaner, sjove aktiviteter, klatreområder, trampolinområder, spilområder, café og meget mere, som I kommer til at se endnu mere til i den her video. Men inden vi lige starter, så hvis du er ny her på kanalen, så skynd dig lige ned og subscribe. Det vil virkelig betyde meget. David, indgang er der! Hvad skal vi prøve? Skal vi derop? Er det? Sjæls, det er der ikke indgang. Indgang er jo herovre, Sjæls. Der er et GoPro her. Ej, så skal vi altså op og lege. Slåshejs. Slåshejs? Den her vej. Vil du have slåshejs nu? Nej, please, jeg er mega tørstig. Der er jo en kæmpe. Nej. Mig først. Man kan få alt muligt mad her og sådan noget jo. Ej, David. Der er kage. Gulerodskage. Der er sindssygt meget kage jo. Har I taget sugerør? Det her, det minder mig om den der Avengers. Det er Thanos farve. Hvad er min så? Det er Barbie. Lyserød. Du har taget Hulk. Det er Shrek. Alright, vi har simpelthen nu fået slåshejs, og vi skal måske lige sige, at klokken er 12.05, og vi har været her i nok en halv time eller sådan noget. Så vi var her cirka mellem 11 og 12. Så vi skal bare hjem igen tidligst klokken 11.30, 12-ish eller sådan noget. Men nu skal vi simpelthen op og have det sjovt. Lad os lige afsted. Hvad er det på mig? Kom nu. Pas på jeres ankler. Hvordan synes du selv, det går her? Hej Mads. Hej. Er vi ready? 3, 2, 1 nu. Jeg tror... Ja, vi får tunge numsen. Du får den der. Den er lige der. Jo, det gør vi lige. Pas på jeres Er pander. vi afsted? Hvad er det, vi skal? Det er den store. Det bliver sjovt. Ej, det tør jeg ikke. Min numse. Kunne du mærke mig? Nej, der var altså ikke nogen arke. Sjælis og jeg, vi skal til at have en konkurrence, og vi skal prøve at komme derop på tid, og så ned igen. Og tiden stopper først, når man er nede på rutsjebanen. Er du klar på det? Ja, vi tager vel tid en af gangen, ikke? Ja. Jeg starter. Du starter. Så det er simpelthen bare op og så ned, og så stopper tiden, når du er dernede. Er du klar? Det er i orden. 3, 2, 1, go! Okay, startet herovre. Ja. Og så er han oppe. Okay, der er gået 5 sekunder indtil videre. Det går hurtigt. Stop! 7,66. Det var virkelig hurtigt, det der. High five! 3, 2, 1, nu! Stop tiden. 8,65. Nej! Nu skal vi ind til bilerne. Prøv lige at se de der seje nogen. Jeg vil have den der. Shit, det her det er sådan en Black Friday edition. Der sker ret mange ting på Black Friday. Følg med. Og prøv at høre. Har du taget mønter med? Jeg kan opgradere min bil. Tænk, du ikke har fået kørekort, jo. Jeg har fundet den vildeste måde at styre på. Jeg kan da have benene op imellem. Kør så. Det kan godt gå hurtigere, det der. Prøver jo. Den er væk. Hej. Det er godt nok hårdt, når man har det sjovt, hva' Mads? Mads, vil du egentlig ikke prøve? Nej, Ja, skal du ikke prøve? jeg skal ikke prøve. Jo, kom nu. Du skal prøve. ikke prøve, Mads, David. du skal prøve. Jeg skal så meget ikke prøve. Her ser vi 2 voksne mennesker i børneafdelingen. Skal du ud og ride? Nej, Vil du ikke prøve? hvor er Nat hen? Nat kigger på fossiler. Rimelig mærkeligt, hun kigger på appelsiner. David! Hvor er du hen? Hvor længe har du været der? 8 år. Det kan ikke. Go! Ej, jeg vender om. Det var sejt. Altså, det var meningen, at vi alle sammen skulle til is sammen, men de har allerede startet. De har taget is uden os. Nå, Så nu så må skal vi vi over bare- is. Vi skal over is nu. Ja, den ser god ud. Jeg tager en. Hvad? Må vi ikke tage is? De ser det jo ikke. Første bid, hvordan var det? Smager is. Fra 1 til 10. Vi klipper bare, vi må rigtig have is nemlig.
Det her, det er alle mulige rum, og nu har vi godt nok leget en lille smule, men der er rent faktisk også nogle her rum her, som man kan booke til fødselsdag. Prøv lige at følge med ind, for folk, altså vi kan lige prøve at tage et kig på det. Det her, det er simpelthen sådan et partyrum blandt andet. Der er alle mulige forskellige rum. Lad os tage et kig på nogle andre. Der er også et Frozen rum. Altså prøv lige at se, er det ikke mega fedt at holde sin fødselsdag herinde? Der er Olaf. Det er Olaf. Der er også sådan noget her, Jack Sparrow og alt muligt. Prøv lige at se, så kan man bare holde fødselsdag. Det er sejt. Sygt! Vi er inde i fodboldrummet. Så er der altså også et dino-rum, og der er en masse dinosaurer. Det er ret sejt. Så er der simpelthen også endnu et disco-rum, og det her det er et kæmpe disco-rum. Hvad er det for noget? Kan du også høre den sang? Hvad er det for noget? Ja, den er. Det er en mega fed sang. Jeg ved, hvem der har lavet den. Men jeg skal nok lægge linken nede i beskrivelsen. Vi skal videre. Og nu kommer vi til mit yndlingsrum. Selvfølgelig slikrummet. Slikrummet! Yeah! Ej, shit, prøv at se den der. Ej, hvad? Prøv lige at lægge dig på den. Ej, hvad er det? Ej, det er sådan noget vand noget. Det er chokolade. What? Ej, hvorfor er det sådan helt mærkeligt? Hvad sker der i det? Ej, du skal ikke hoppe på den, så dør den. Karusellen kører. Au! Kan du så lade være, jeg fanger dig nu? Så. Så kan du lære det, Celis. Det er en sjov verden, det her, hva'? Nu skal vi videre. Hvad laver du her? Der er trampoliner! Der er trampoliner, Celis. Der er fodbold. Nu skal vi se, om vi kan ramme målet. Celis står på mål, og jeg skal ramme. Er vi klar? Det var tæt på. Ja, her der gik vi så over til klomaskinen. Jeg ville rigtig gerne vinde en lille gevinst til Nat og overraske hende med den. Men vi havde ligesom glemt at tænde mikrofonen, så det var ikke så godt. Men her der ser vi altså simpelthen, at jeg prøver igen. Ja, det går ikke så godt. Men vi prøver stadigvæk. Kom nu. Okay, her 5. forsøg, 6. forsøg. Mand, det fungerer bare ikke. Nå, ja. Mads han så skal han lige på en tur, så han får også lige en tur her. Hej. Jo, David. Ja, nej. David? Nej! Kom nu. Du har den, David. David! Nej! Ja, jeg tror bare, vi skal videre. Jeg skal prøve at være den bedste til det her. Lad os prøve at se, hvordan det går. Go! Vandt du, Nat? Nat! Woo! Hvad vandt du? Det brugte over 1000 kroner. Vi har brugt over 1000 kroner på din konto. Hvad? Det er jo sødt, hva'? Mig og Mads, vi er i gang med en ordentlig bordfodboldkamp, og det står 9-9. Afgørende kamp, eller afgørende skud her. Lad os prøve at se. Nej. Ja! Let's go! Let's go! Jeg er officielt bedre end Mads til bordfodbold. Jeg siger bare en ting, og det er, at man gør jo nogle ting for videocontent nogle gange, og han skal ikke tabe hver gang. Nat, hun er lige ved at slå min akkord. Hvordan har du det, Nat? Ej, nej, hun slår den. Mads, hun slår den. Den er slået. Okay, skal den være. Hun slog den! Hun slog min akkord! Oh my god! Er du okay, Nat? Nej. Nat er bedre end mig. Ej, lad være med det der. Ikke det der. Hvor var du vild, mand. Ej, var du sej. Jeg slinder gennem byen med mit sommerhår. Det her liv, det er perfekt. Okay, så vi har simpelthen lige været inde og hørt en masse musik inde i discorummet. Og klokken er nu 18:24. Så Ej. Nå, i hvert fald, vi skal til at have noget mad nu. Og dem, som der arbejder her, de er simpelthen taget hele vejen herover. Og så er de simpelthen været så søde at lave noget mad til os. Så vi skal over i restauranten nu og have noget lækker mad. Vi har simpelthen fået mad, og der er alt muligt lækkert. Der er chicken tenders, der er hot wings, der er pomfritter. Pomfritter? Ja, nede i beskrivelsen. Der er også pomfritter i beskrivelsen. Nej, det er der faktisk også, ja. Nede i beskrivelsen, ja. Pomfritter. Nat er også med. Nat er også med, og min lillesøster er også med. Du er på date med min lillesøster. Det skal vi ikke snakke om. Ja, hun har faktisk en kæreste. Men det er Shady Shore. Jeg mener, hvad? Er det Shady, der er...
Der er i hvert fald god mad, og det er mega lækkert, de har givet dig lavet det til os, så vi skal bare frode for sindssygt, og vi vender tilbage bagefter. Jeg har aldrig hørt nogen sige au i sådan en. Venner, vi står lige nu foran en kæmpe Dino Warrior bane, og jeg tænker, at den første, der klarer den her, får 200 kroner MobilePay. Let's go. Ja. Jeg er jo den eneste Warrior her, kan man sige sådan. Jeg er ret god. Jeg er bare glad for at være med. Men jeg tænker lige, vi tager et kig på banen først. Er vi klar? Først har vi noget, man lige skal kravle over her. Så er der en forandring heroppe, og der må man altså ikke ramme gulvet. Man skal stå oven på dem her. Her der skal man under, over. Og så kommer vi ned til et lille hop, man skal lave her. Så skal man kravle op af den her. Så skal man gå armgang i alt det her. Man skal over den her bro. Ned her, hvor man så skal kravle og rigtig meget tilløb op her. Løbe herover og til sidst ned af den her. Og så er man simpelthen færdig. Den første, der lander der, har vundet. Let's begin. Go! Hvad? Natasha er mig! Ej! Må man ikke komme ned? Nej, kig op i loftet. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan da heller ikke gå omgang, David. Og ned. Ja! Shadis, hvordan er det her vundet? Det er fantastisk, David. Du har simpelthen lige vundet. med det. Du har lige vundet 200 kroner. 200 kroner. Det var da godt nok lige skuffen, I ikke lige gik armgang. Der er jo ingen af os, der kan gå armgang, David. Du skal lige vise, at Skal du kan du gå ikke armgang, ind David. og vise din styrke? Og gå! Okay, han er allerede på fuld fart her. Han kravler igennem det der. Han skynder sig op der. Så må vi se armgangen. Kom så, David. Hvis han fejler, så... Hvad er det der? Hvad er det der? Det er jo at svinge sig. Det er jo ikke en armgang. Han har her meget snydt allerede der. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Jeg synes, vi skal tage en rematch i lasergame på et tidspunkt. Vi har ikke engang fortalt dig lasergame. Men David, først skal vi op og kælke. Ja, for der er nemlig nogle kælke, som vi slet ikke har vist jer endnu. Det gik stærkt. Nu er det Masses tur. Jeg skubber. Mads, du vejer godt nok meget. Hvad siger du? Det var meget sjovt. Vi skulle lige sætte alt kameraudstyr op, men Shadis han er faldet i søvn inde i laserrummet. Lad os forskrække ham. David, jeg sidder og halvt sover. Prank! Okay, lad os prøve at se, hvem har vundet. Nat Aquaman. Og din accuracy også. Hvem var Cyborg? Var det Mads? Det er Mads, det er mig, det er Shadis, og Aquaman, det er Nat. Du er bedst. Jeg ved ikke, om Cyborg eller jeg ved ikke lige, hvem det er. Vi skal også tage videre. Hej, så er vi simpelthen blevet færdige med lasertag, og jeg har fået en masse klistermærker på, fordi det har Nat simpelthen fundet. Så nu skal vi have noget soft ice, eller noget is, og det må vi simpelthen også selv blande, så det bliver mega, mega lækkert. De er allerede i gang, så lad os hoppe ind og være med. Jeg har fået nougat og dulce de leche. Hvad har du fået? Dime, mint, frutti frutti og marshmallow, børnemint og Hvad har du fået? marshmallow. Mint, kokos og sådan, jeg tror det var pistache eller... Ja, nu skal vi spise det. Okay, vi er simpelthen kommet over til trampolinerne nu. Mig og Shadis, vi skal til op. Nat, hun er en lille smule træt, så hun tager bare lige en halv times pause. Og det er selvfølgelig fair nok, fordi altså allerede nu, vi har gået 20.000 skridt, og vi har hoppet rundt, vi har kravlet rundt, og jeg ved ikke hvad. Vi er langt fra færdig. Hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? Jeg har sådan. Jeg gætter på, klokken er 20:18. 21. Og nu kan man også se min søde kæreste. Hvad er Den er 20:38, kan man se. Det var faktisk tæt på. Jamen, vi var begge to tæt på. Nå, sygt nok. 20:38 simpelthen, og vi skal have nu. Men inden vi lige kommer derind, så vil jeg altså lige sige bare en lille skud ud til det her sted, hvor vi er. Ikke fordi det er reklame eller noget, vi har fået lov til at være her selvfølgelig. I hvert fald, de er i gang med at bygge et eller andet kæmpe trampolinområde, som meget snart kommer. Når I sender den video, så går der maks et par uger forhåbentlig. Men i hvert fald kan de love, at det kommer i år. Rimelig cool, som er altså meget større end det her. Men vi skal derop. Vi skal derop. Oh my god, right? Men Shadis, jeg tænker lidt, at nu vi er her ved trampolinerne, så skal vi prøve at have et vaskeægte game of flip.
Nej. Så de så ikke ved, hvad Game of Flip det er, så staves Flip F-L-I-P. Og man skal simpelthen bare efterligne hinandens tricks. Hvis man ikke kan efterligne det, så får man et bogstav. Den der først får Flip skal have et spark lige bag i med fodbolden lige over ved siden af. Okay, Celis, du starter med at vælge Flip, så lad os prøve at se, hvad du laver. Ja. En. Wow! Okay. Men jeg lander på benene. Prøv lige at opgøre den her. Celis får et bogstav. Det var det F. Se hvad Celis kan. Oj! Okay, jeg laver den præcis samme. Celis. Ja, jeg gjorde det! Nå, nu er min tur til at lave flip. Ej, det Hvad synes du? Er den godkendt? Jeg synes, den er godkendt. Er den ikke fin nok? Han bliver en, David. Ja. Han er rigtig vildt. Sådan der. Hvad? Og så monter. Ja! Var den god? Ja, det var den. Nå, jamen så laver vi sådan en her. Den taber du på. Nej. Men endnu et bogstav til Celis. Jeg har taget den her på forhånd. Nej, nu opdager vi noget, som du tænker selv, du kan. Jeg har ikke flere tekst. Jeg tror, Vi tager lige den sidste. Du får lov til lige at lave den sidste. kan mærke det. Okay, det kører ikke. Nå, men så vandt jeg. Yay! Slet ikke noget kontrol. Men jeg vandt Game of Flip, så du skal sparkes. 3, 2, 1. Jeg skal lige teste bolden her. Andet forsøg. Okay, den ramte. Det er fint. Det er fint. Nå, jamen vi skal sådan set til at videre, ikke Celis? Fordi vi skal nemlig lave noget ret sjovt nu. Og det vi skal lave, det er en video til Geeks kanal. Hvis I ikke vidste det, så er jeg simpelthen medejer af Geeks. Og vi har også en YouTube kanal, så vi skal til at lave en video herfra til Geeks kanal. Og den er faktisk kommet ud i sidste uge. Så 3 uger siden. Det ligger på Geeks kanal. Jeg ved ikke præcis, hvornår den kommer ud. Men det bliver sjovt. Hop ind og se det på Geeks kanal, hvis I ikke har gjort det nu. Og så vender vi tilbage på den her video lige bagefter. Hey! Venner, vi er lige blevet færdige med at filme Geeks-videoen. Og det har taget måske 2 timer eller sådan noget. Og klokken lige nu, den er 00:26. What? Det har været en lang dag. Det har været crazy det her. Hvis I ikke har set Geek-videoen, det kan virkelig anbefales. Det er den vildeste 5.000 kroners gemmeleg, hvor der er mørkt inde i Danmarks største lejeland. Fun fact, så er Funplace faktisk Skandinaviens største lejeland. Det her sted, det er på 8.000 kvadratmeter, og det er en halv. Og så har de vist i alt 13 forskellige lejelande rundt omkring i hele Skandinavien. Jeg tror, den allerstørste i Skandinavien, den præcis ligger i Sverige. Men den her i Danmark, i Ballerup, den er altså også kæmpe. Men i hvert fald, alle er sindssygt trætte. Vi er oppe omkring og har gået 25.000 skridt, samtidig med, at man har lejet rundt på den her måde her, og den bevæger sig. Det er ret sejt. Men 24 timer i et lejeland, det er seriøst grineren. Det her, det er jo altså en barndomsdrøm, der går i opfyldelse, at man bare har det for sig selv. Men videoen er ikke slut endnu, for vi skal faktisk også sove her. Surprise! Det kommer bag på rigtig mange. Der er lidt et issue, fordi i morgen tidlig klokken 7, der kommer der rengøring. Det vil sige, at alt lyset bliver tændt, og det bliver bare et helvede. Vi ved ikke engang, hvor vi skal sove hen. Vi ved ikke, hvor vi skal slå luftmadrasser op. Det er lige før, man skal slå luftmadrasser op oppe i lejelandet. Det er i hvert fald lidt et issue, vi har, og hvordan vi har det i morgen tidlig, det bliver rigtig sjovt at se. Og når jeg også skifter trøje, det var til Geek-videoen. Endnu en grund til at hoppe ind og se den. Altså, hvor til de andre? Nå, hvor skal vi sove henne? Skal vi sove heroppe? Yeah. Det kan man lige så godt, kan man ikke det? Det er ikke bare sove her? Nat, du er også træt, er du ikke det? Hvad synes du, Mads? Tror du ikke godt, man kan sove her? Det er helt ærligt, at sove der. Det tror jeg godt, man kan. Nat sover. Nat har lagt sig til at sove. Jeg kan bare ligge på tværs her. Ja. Ej, jeg tror ikke, vi sover her. Men vi tager lige en thumbnail. Vi har valgt at sove herinde i disco-rummet. Ja, simpelthen. Nu er godt nok meget lys, men vi vil simpelthen takke af for nu. Klokken er 01:31. Vi skal altså til at sove. Der kommer måske rengøring klokken 7. Godnat, Celis. Godnat, Nat. Godnat, folkens. Vi er simpelthen vågnet op, og klokken er lige nu 11:30. Vi har sovet længe. Rimelig længe. Altså, vi var vågnet for en halv time siden. Men der kommer også nogle rengøring klokken 7, så vi har ikke rigtig sovet. Vi har været sådan vågnet ret meget. Skal vi lige Ud i lejelandet og lege en hel med. Mads får lige en kaffe. Jeg får en kaffe. Nu skal David have en kaffe. Jeg skal have en kaffe. Så får vi simpelthen lækker morgenmad. Prøv lige at se der. Der er simpelthen kaffe og kage og kage. Okay. Det er lækkert. Hvad er klokken, Mads?
Den er 11:53 data. 11:53. Så vi er næsten done. Vi er trætte. Jeg har fået nok af dinosaurer. Okay, vi har nu været her i 24 timer, og klokken er lige blevet lidt over 12, så vi har pakket tingene, og vi må nu træde udenfor. Er vi klar? 3, 2, 1. Hold da op, det føles helt anderledes herude nu. Det var da godt nok helt vanvittigt. Kæmpe skud, og tak til Funplace i Ballerup. Og hvis I godt selv kunne tænke jer at besøge det, så der lige ind og besøge det. Tak fordi I så med, og vi ses igen i den næste video her på denne her kanal. Hej!